Jeg elsker jul. Jeg har altid elsket jul. Min mor, hun tog julen med fra Tyskland til Falster. Og vi fejrede jul på dansk, og på tysk, og på dansk, og på tysk igen. Den tyske jul, den starter natten mellem den 5. og 6. december. Det hedder Sankt Nikolaustag. Sankt Nikolaus, han er den tyske julemand, og han er ikke sådan en gemytlig, tyk mand i rødt og hvidt med skæg. Sankt Nikolaus, han er en helgen fra gamle dage, og han går i grønt tøj. Og han kommer om natten med et ris for at piske de børn, der har været uartige, og en sæk over skulderen med slik til de børn, som har været artige. Og jeg kan huske, hvordan jeg lå der i mit børneværelse i sengen, og jeg var ved at dø af rædsel for Sankt Nikolaus. Jeg kunne ikke falde i søvn, men jeg må alligevel være begyndt at drømme, inden jeg sov, fordi jeg kunne høre døren til mit indbyggede klædeskab, hvordan det langsomt gik op. Og så stak han hovedet ud med den spidse næse. Sankt Nikolaus. Og han kom listende lige så stille i sit grønne tøj hen over gulvet med riset i hånden og sækken over skulderen. Og så kom han hen til mig, og så stak han sit ansigt helt tæt på mit med de røde øjne med ild i. Og så undersøgte han mig, om jeg havde været artig eller uartig. Og jeg har aldrig nogensinde været artig. Men næste morgen, så lå der alligevel slik i min sko, og jeg vidste, at min mormor måtte have sagt god for mig endnu en gang.